Det vi lige skal have på plads. Vi skal lige have rækkefølgen. Hvad var det, I hed først? A-Sound. A-Sound, da vi stillede op. Og hvorfor må de ikke hedde det? Det ved jeg faktisk ikke. Det er der både nogen, der hedder, og Remy synes bare ikke, det lød godt. Ja, det... Og så kom I til at hedde Embrace? Ja. Det var der også nogen, der hed. Det var der. Det hed jo under hele X-Factor, ikke? Det var sådan, det var, ikke? Ja, det gjorde vi. Hvornår fandt I så ud af, at det kunne I ikke hedde alligevel? Du fandt ud af det ret tydeligt, men jeg der tror, var det for sent. At... Ja. Men der var nogen på vores hold, der var sådan lidt... Jamen, det er bare i Danmark. Det skal vi da nok få lov til. Men det var lidt for sent, og det fik vi så heller ikke lov til. Og hvad skete der så? Hvad kom I så til at hedde? New Name. Sony New Name. Yes. Var det der, I udgav jeres vinder-EP på? Okay. Hvor lang tid hed så New Name? Næsten et år. Næsten et år. Det. Og hvad skete der så? Så blev vi trætte af New Name. Yeah, det er bare ikke os, og vi bliver ikke ved med at være new. Altså, nummer to vinder bliver fundet i aften. og så vil vi bare hedde os. Noget der os. Så hvad hed I så? Så nu hedder vi Caputo. Som er jeres efternavn, ikke? Ja, det er det. Okay. Du kan ikke bare lige ændre det. Og hvordan er det så at hedde Caputo? Det er fedt. Det er godt. Det er, altså man ved, at det er os. Når folk så spørger, hey, er I ikke Caputo? Så jo, det altså sådan. Og det er så familiært, og vores far var jo i et band, da han var ung, og han hedder jo Caputo til efternavn, så det er sådan lidt legacy, at det der bliver ført videre. Det er noget bøvl med alle de navne, jeg drikker. Altså, hvad har det givet jer? Snakker der om os. I tænker, hver gang I mangler noget omtale, så skifter I navn. Ja, det er lige det. Hvad skal I hedde næste gang? Vi har også Shilala. Godt spørgsmål. Der er mange muligheder. Imellemnavnene. Vi finder ud af det. Nej, vi skifter ikke. Men jeg kan sådan se, I er jo stadig ude at spille, ikke? Altså, det er jo... Kan I ikke fortælle bare lige kort om, hvad sker der på musikfronten for jer to? Vi er ved at lave musik, og vi er ved at indspille, og vi vil gerne komme ud med noget større, så vi tager ligesom den tid, det tager, og så håber vi, at vi snart kommer ud med noget nyt. Og så spiller vi koncerter. Ja, så, det gør vi. Ja. Ja. Så I er glade, og alt er godt? Ja, det er det. Og det er alt, der var skide godt. Jamen, god aften.